Er du klar? Ja. Godt nok. Goddag og velkommen til. Jeg står her med Maximilian lige ved siden af mig. Vi skal lave en meget, meget interessant ret i dag, og derfor vil grund til, at vi står og griner lidt nu, det er fordi, at jeg tror, at Maximilian, han var knivskarp. Jeg ser madvideoer og alt muligt inde på din Instagram, så tænker jeg, okay, han kan virkelig nail den her ret. Altså, vi skal lave coq au vin. Og jeg har aldrig prøvet at lave det, og det tror jeg, Jacob ligesom havde regnet med. Ja, jeg tænkte, okay, nu kommer jeg kan stå og kigge lidt på, ikke? Står jeg bare og klipper. Så velkommen til dagens afsnit. Det bliver rigtig, rigtig god gang coq au vin, vi skal lave. Måske inden vi kommer i gang, så er det være, at du lige skulle præsentere dig selv, Max. Ja, jeg hedder Maximilian. Jeg er musiker. Professionel sad boy, laver rigtig meget kærlighedsmusik, og elsker mad, og var faktisk herinde og spise for ikke så lang tid siden. Ja, det var faktisk sådan, det startede. Ja, så kom vi lige op og sagde hej. Og hvad er du, 23? Jeg er 23. 23? Ja. Så det er vel også gået ret stærkt med, at du lige pludselig er blået op, ja, og så lige, du havde næsten 100 millioner streams. 100 millioner streams. Det er ikke fuldstændig surrealistisk. Det er vanvittigt. Det var det sang, jeg lavede i 2018. Det resulterede rigtig godt ude i Filippinerne. Og så stak det bare af, og nu har Filippinerne? Filippinerne. Ja. Sydøstasien er sådan set... Og der er du kæmpe. Det er der, jeg er sådan... Det er der, den boomer. Ja. Nå, men skal vi komme i gang med at kigge på lidt mad her? Ja. Vi har jo faktisk Anker, som også har været med i nogle af videoerne. Han står og hygger lidt op i køkkenet lige nu, så det kunne være på et eller andet tidspunkt, vi lige skulle have ham ned lige at lære os lidt om den her ret, fordi han fortæller os lidt. Han fortalte mig, han fik 12 eller 13 var det sikkert på den skala dengang i den her ret til hans kokkesvendebrev. Jeg kan så have Anker herovre med sådan nogle A3-papirer, der vend kyllingen nu. Vi er vi ikke enige om så langt, at vi skal starte med at få svitset det her kylling af og noget bacon af. Ja. Altså, så lad os få tændt op for den her. Vi kører lidt olie i, og så er det jo sådan ret der, hvor den gerne må gerne brænde lidt på, ikke? Så når den skal stå, og når den får noget vin og sådan noget bagefter. Ja, præcis. Lige præcis. Ej, jeg kan godt se det for mig nu. Jeg tror, det bliver ret lækkert. Jamen, jeg. Vil du skære lidt bacon måske? Det vil jeg gerne. Ja, hvor længe har du altid interesseret dig for mad, eller hvordan? Det er faktisk, jeg synes, det er meget sådan mediterende på en eller anden måde. Ja, helt vildt. Fordi at de fleste af de sange, jeg har skrevet, de skulle starte ude i køkkenet. Er det det? Hvor jeg så, eller det kan være enten, når man laver mad, eller man tager opvasken, så lige pludselig, hvis man hører noget musik i baggrunden, så begynder man at nynne et eller andet. Ja. Og så hvis jeg så nynner det samme en gang til, eller bliver ved med at nynne, så tænker jeg altså, okay, det må være noget, der er fedt. Ja. Vi er i gang med at få svitset det her kyllinglår af, og give den noget farve her. Må gerne få endnu mere farve end det her. Det kan blive sådan næsten mørkebrun. Ja, præcis. Hvordan er din sådan fanbase i, altså hvem er det, der lytter til det musik her i Danmark? Det er faktisk, jeg lavede lige sådan et, jeg tjekkede lige forleden. Jeg vil ikke sige gamle, men sådan, det er de voksne, der lytter, ikke? Ja, okay. Mere end det er ikke så meget, der er sådan, at man kan gå ind på sådan en statistikside. Det er mere, det er sådan 18 til 34. Jeg mødte en fyr, som havde hørt en af mine sange, og var sådan, og da jeg fortalte ham, at det var mig, der havde lavet den, så troede han ikke på mig. Det er da løgn. Det var bare sådan en lille lort. Det var sgu meget sjovt at mærke, hvordan jeg som 23-årig kan lave noget, som han ligesom skal bruge. Ikke? Ja. Jeg har mulighed for at snakke om nogle følelser, som jeg ved Jesus, den er vågen. Mulighed for ligesom at skrive om noget, som alle ligesom kommer ud for. Som man kan relatere til. Og selvom jeg er 23, så kan vi alle sammen relatere til den samme følelse. Ikke? Det synes jeg er meget sjovt. Jeg tror lige, jeg tager trøjen af en gang. Og det er så merch. Det er merch? Var din drøm altid, at det skulle være musik? Vi havde sådan en træske, jeg altid gik rundt med. Jeg var en lille lort i blerøv og sådan hele, og så løb jeg rundt med, og det lød som om. Jeg har et billede, hvor jeg står i sofaen og er så høj her, og jeg havde jo fuldstændig afrokrøl, da jeg var lille. Jeg står sådan her og synger. Og så har jeg så lavet et redigeringsbillede til, hvor jeg spillede på bøgescenerne i Skanderborg, hvor jeg står præcis på samme måde. Det var ret grineren at se sådan, okay, nothing's changed. Men der må sgu da også være mange vilde ting for dig nu, hvis du sådan er blået lidt op i løbet af corona-årene, og man ikke rigtig ved, du nåede lige at spille på Skanderborg, var det? Ja, det var i 2018. Der var lidt forskellige koncerter. Vi havde også en fed spillet til sådan noget her i et par måneder tilbage til Aarhus. Det var Danmarks største fredagsbar. Det var sådan 12.000 mennesker, der stod. Og det var første gang efter i det her corona-helvede, hvor man har set folk stå op, og det så for sygt ud.
se alt det her lækre, der er brændt fast. Det giver altså en fantastisk smag, og vi kommer til at deklassere panden på et eller andet tidspunkt med alt den vin. Jeg tror, det bliver rigtig, rigtig godt. Masser af smør og vin, ikke? Jeg tænker, de hårde grøntsager, altså gulerødderne og knoldsellerien til at starte med. Ja, og så måske løg, hvidløg, bacon og svampe. Ja. Nu har vi gulerod selleri, og så skal vi vel til at forberede nogle løg og noget hvidløg og noget champignon. Anker deroppe, han fortæller mig noget med, at man skal lave, altså at der skal være sådan en snittemønster i, hvis man laver rigtigt, og så skal de være hele eller halve, det kan jeg sgu ikke huske. Anker! Jeg er i gang! Jeg havde en forventning om, at Maximilian han kunne næle den her. Det var ham, der efterspurgte, vi skulle lave den her ret. Men jeg ved heller, hvordan man laver den så. Men så kom vi lidt op og skændes over dem her. Det var noget med, du snakkede om, altså traditionelt. Altså helt klassisk, ikke? Det er jo et af de helt store braserretter, ikke? Altså helt op på øverste hylde, ikke? Og derfor så er det jo, så laver man jo kanaleret svampe, som det hedder, ikke? Og det er jo sådan, at man skærer et flot mønster, nogen skærer en lille spiral. I dag der prøver vi at lave det franske kryds, ikke? Og det er, ikke? Ej. Det er altså meget få steder, hvor man står og gør sådan noget her med, ikke? Men altså, det er jo lidt sjovt at hive det gamle, det klassiske frem, ikke? Og man gjorde det jo meget for at vise på de der retter, hvor man ligesom tænkte, det her, der er vi altså på øverste hylde, ikke? Ja. Så lavede man sådan nogle ting her, ikke? Steg, sag, smør. Kan I se det for jer? Ja, sagtens. 200 af dem til service i aften, så er vi klar på det. Ja, det er ikke helt... Vi kan da, altså, jeg synes, at vi nærmer os. Ja, vi er ved at være der. Ja. Det ser fint ud. Ej, det synes Hvor mange af dem? Skal vi tage... Ja, vi skal have 3 mere, ikke? 3 Skal vi mere, gøre det? jo. Jeg kører noget bacon i herovre. Ja, god idé. Så har vi 6 flotte svampe. Så det er vel bare, skal de ikke bare ned med en masse... Jo, bare med hovedet ned. Masse hygge dernede. Duften af hvidløg, ikke? Ej, det er lækkert. Kan godt associeres med følelsen af lykke. Hvad tænker du, Anker? Det er fantastisk. Dem perleløgene, dem springer vi over i dag, ikke? Ej, de er her. Der er perleløg. Ja, der er perleløg. Stop. Og hvad med vinen? Jamen, jeg havde da en god flaske på Og hvad med vinen? For satan. Ej, det er godt. Det er godt lige, at vi også bare sådan, det er rart, at man ved, at man er på rette vej. Ja. Perleløg, normalløg, hvidløg. Er det ikke bare ned med hele svineriet? Jo, lad os gøre. Så det er simpelthen basen, der er ved at blive lavet her. Ja. Ej, jeg glæder mig så Ja, det dufter godt, det her, det gør. Så tænker jeg simpelthen bare, at vi lægger kyllingbrysterne ned her. Nu fik jeg lige at vide af Anker her, at det er meget vigtigt, at man lige får den her af her. Ja. Der sidder der sidder scene op i. Du kan simpelthen se den her, som ligger og hiver hele musklen. Og den bliver ved med at blive strået ud og simpelthen ikke bliver så mør. Nu kan den få lov til at trække sig sammen og blive kogt rigtig lækker mør. Det vigtige er jo faktisk rødvinshallet. Det skal jo faktisk næsten filmes i slow motion. Ja. Ej. Så nice. Det er altså mærkeligt. Det er very nice, det der. Ej. Og så kommer der altså bare noget hønskødfang i her. Og så skal den egentlig bare tænke at have lov til at lige koge op og så stå og hygge sig. Simpelthen. Jamen altså. Og så ved jeg ikke, om man skal tage kylling. Ja, man skal nok tage kylling ud igen på et tidspunkt. Hvorfor tænker du det? Jamen, altså, jeg havde bare forståelsen af, at sådan, kylling og svampene, de ligesom skulle få sig selv, og så laver man sådan lidt en sovs på. Okay, klar. Klar, helt sikkert. Jamen, ja, altså, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke en skid faktisk om det her. Så fedt. Det er så fedt, vi går sådan her ind i det her, mand. Altså, jeg synes, vi er et helt rigtigt sted. Det ser rigtigt ud. Ja, og det dufter rigtigt. Ja. Helt rigtigt. Og timian. Timian. Så skal den altså bare stå og hygge sig i 20 minutter, halv time. Ja. Hvad tænker du? Halv time. Jo længere vi ved, er det ikke? Er den simmerret, ikke? Så lad os gå op for en god kop kaffe, og... Jeg kan også jeg kan lave sådan en Amoretto Sour til dig. Det var da godt drikke. Jeg kan prøve. Jeg synes selv umiddelbart, at jeg er rimelig god til det.
Så er det altså fået en Amoresso Sour. En Amoresso Sour. Fuck kaffe, altså. Lad os se. Det er da meget bedre, det der. Vi har stået og fået en fuldstændig formidabel Amoresso Sour, som vi har lavet en lille TikTok-video til, til Maximilians TikTok på. Den kan du lige tjekke ud. Ja, vi linker simpelthen ned i bunden af den her video. Check it out. Og så tænker jeg, at vi skal ned og se på den coq au vin. Ja, det synes jeg også. Vi fandt aldrig ud af, om vi skulle tage kylling op igen og ligesom lave sovs. Ja. Lad os lige gå ud og spørge Anker. Kom med. Anker, vi har lige et spørgsmål. Ja. Vil du tage kyllingen op? Og så, altså, så den typne sovsen eller noget? Ja, jeg vil lige tage den op og så bare lige dække den til, så den ikke smider alt væsken, ikke? Og så og lige reducere lagen lidt afhængig af, hvor meget smag der er inde. Og så bare lige meljævning på. Ja. Og hvad siger de kartofler der? Altså, jeg følte jo lidt, at jeg gik fra at være coq au vin-ekspert, ikke? Til at være kartoffelkoger. Det skal vi lige snakke om. Koger er sådan ondt kartoffel, jeg gør. Så lige noget med. Jamen arbejder jeg. Let's go. Make some potato mash, eller mashed potatoes. Ej, hvor dufter det godt. Vi kører lige vores kylderylle herop. Okay. Og så lægger vi den altså hernede i, og lige sætter låg på, så den ikke damper det hele af, ikke? Jo. Det begynder sgu da at ligne en dejlig fluffy mos. Ja. Hvad tror du egentlig, du vil lave, hvis du ikke... hvis alt går galt med musikkarrieren? Men så har min manager gav mig faktisk en idé en gang. Hvis ikke jeg skal være musiker, så vil jeg flytte til en eller anden ø sydpå. Ja. Og så åbne en strandbar. Og så bare blive, du ved, sådan en hyggefyr, der laver lidt mad til folk. Og så kan du lige komme forbi, og så kan du lige få en Amoresso Sour en gang. Du ved. Det er sgu da meget godt. Men altså, vi er stort set færdige nu. Ja. Vi skal lige smage mos til, og så smage den her til, og så tænker jeg anret at komme op med noget til Anker. Ja. Har I sådan rigtig flot. Ej, den er lækker. Let. Lækker. Smager lige lidt her. Kan den noget? Ja, sådan en konsistens, der ved noget af det der, ikke? Kæft, smager godt. Nå, skal vi smage den her? Nå ja. Det. Ja, jeg er spændt på det her. Den er altså lige skabet, er den ikke det? Nej. Ja. Wow. Det kører vi med. Er den bedre end din fars? Ja, nej, altså man kan aldrig rigtig slå far eller mors mad. Nej. Men det er en helt anden. Men det er fandme... hvor man er vokset op. Det er... Ej, undskyld mor. Den er i hvert fald, den helt anden, den smager helt anderledes. Ja. Den er fandme god. Vi plejer ikke, jeg tror ikke, han plejer at bruge bacon i, og det kan jeg virkelig, den kommer virkelig den fremtrædende. Jamen det er også det der med, at vi har faktisk stort set, vi har slet ikke brugt salt og peber. Nej. Jeg putter lidt peber i til sidst, men ellers har den alt salten fra bacon, den har alt syren fra vinen og sådan noget. Lige inden vi anretter, så har vi en lille tradition på 2022-året, og her efter vi har optaget nye lokaler, at vi lige får en lille krystal på væggen, så vores gæster kan følge lidt med, og altså det er jo altid sjovt, det bliver en god souvenir. Ja, præcis. Den dag du er for stor til os og turnerer i hele Asien. Vi skal lave coq au vin igen om 5 år, og så ser vi, hvor vi er henne. Så står det halvdelen af Filippinerne herude foran. Med griner. Ja, med skiltet. Ej, det må du meget gerne lige sætte en krystal på. Sådan. Det dufter helt hjernedødt, det her. Ja. Er det ikke op til Anker? Og så vise den gamle kok der, hvad vi har lavet. Jo. Anker! Kom og spis med os! Ja, altså, jeg synes, vi har ramt den sådan rimelig godt. Jamen, det er jo en smuk ret, altså. Jamen, og det er svært at lave rigtigt. Altså, jeg synes, de der champignoner der, det løfter simpelthen hele oplevelsen for mig. Ja. Altså. Godt tilberedt, hva'? Ja. Ja. Ja, jeg synes sgu, det smager fint. Det smager godt. Ja. Helt op og flyve over det her. Ja, det smager faktisk sindssygt, ikke? Det er for vildt. Det er vildt, som du lige sagde, det er totalt vintermad, ikke? Man bliver jo helt sådan... Det synes jeg var en succes. Det var kraftigt en fornøjelse at møde dig, Maximilian. Tak. Og Anker, det er også altid hyggeligt at dig med. Alt med. Ja. Så
Tak fordi I gad os med. Husk lige at subscribe på kanalen. Skriv nedenfor, hvis der er andre super spændende mennesker, I godt kunne tænke jer at have med. Og så ellers er der ikke andet at sige end tak for den her gang. Gå ind og lyt til noget Maximilian musik. Tjek hans Instagram ud, den er lige nede i kommentarsporet. Det er Anker så også. Ja. Men tak for i dag.